Hej venner, jeg vil lige lave et lille julegaveshaul. Så ja, nu går vi bare lige i gang. Det første, som jeg fik, det var så de her smykker, jeg fik. Jeg har også lige nogle på bordet, en på lige nu, det er en halskæde. Og så har jeg også lige nogle øreringe klar, men jeg har ikke lige holder i ørerne i det her år. Eller jeg har ikke lige holder i ørerne endnu, men det får jeg. Og så har jeg også fået det her Sol de Janeiro Bomb Cream. Det har jeg ønsket mig i så lang tid, og jeg er så taknemmelig for det. Og så fik jeg også de her hårolie. Og så fik jeg også nogle masser blyanter. Og så til de her blyanter fik jeg så 3 lineal, en med 15 cm, en med 20 cm, en med 30 cm. Og så har jeg også fået en mus, fordi min den gik i stykker i skolen. Ja. Og så har jeg også Og så har jeg også fået 200 kroner af min onkel. Der har jeg fået 200 kroner for ham, og så har jeg også fået 200 kroner af min mor. Fordi jeg har altså fået mange dyre gaver af min mor, så jeg er ikke lige tænkt over, at det egentlig er lidt. Så ja. Og så fik jeg så noget her kort, hvor der er noget i. Jeg fik så en gamestol, eller jeg får en gamestol, fordi min stol den er lort. Altså, jeg kan ikke engang bruge det til noget, så man kan ikke lige se den tydeligt, men jeg får den ikke lige i den her farve. Ja. Og det var så i går, og så fik jeg så de her pibeletter til MGP 2025. Så fik jeg så de her pibeletter. Så ja, jeg er altså fucking glad for det her. Jeg er altså så glad. Og så fik jeg også de her strømper her. Jeg har fået 9 strømper i alt af dem her, fordi der er 3 stykker i en. Og så fik jeg også den her Adidas fodboldtaske. Og så fik jeg også sådan et her lys. Man kan ikke lige se det, men det er sådan lys til et skrivebord. Så man har fået sådan noget her med. Sådan noget, hvor man kan lægge sådan blyanter i. Og der er også lige en mere, fordi der er 2. Lige hurtigt vise, men jeg sætter den ikke lige til. Ja, kan I se, hvad det ligner nu? Ej. Joke, guys. Okay, her kan man så putte dem i. Det gør jeg lige sådan lidt hurtigt. Eller det var ikke hurtigt, men så se. Og så er det, at det her, det lys. Hvis man kan se det, det lys, man tænder. Og så kan man sådan bøje den ud, og sådan her er der ur og sådan noget, og hvor mange grader der er. Så den kan man så tænde og slukke, og alt det der, hvad man nu har lyst til. Så ja, det har jeg også fået. Og så har jeg også fået noget sengetøj. Ja, det er sådan noget rødt sengetøj, og så har jeg også fået noget hvidt noget, men det har jeg lige på. Hvis I kan se det, det er så der. Det har jeg fået på, og så noget, som jeg også har fået, som jeg er fucking glad for. Det er så... Jeg skal lige rejse mig op for at hente. Jeg har fået det her, nu bliver det altså lidt mørkt. Jeg har fået det her med min trøje. Og det her med min trøje, nummer og sådan noget, og mit navn. Og så er der nogle fodbolde her og sådan noget. Hvis man kunne se det, der var sådan en fodboldstøv, og så en fodbold. Så ja.
Det er ikke rigtigt det, jeg har fået helt endnu. Og så har jeg også fået en gave mere, som jeg er så fucking taknemmelig for. Altså, jeg kunne ikke være mere glad. Nu er der lige 2 ting tilbage. Det var, at jeg fik en PlayStation 5 for mig selv, fordi til min fødselsdag skulle jeg dele den sammen med min far. Så nu har jeg fået en PlayStation for mig selv. Så ja. Og så det, jeg var fucking glad for. Altså, kan I gætte, hvad det er? Det er fucking de her håndbold special. De er så fucking cute og søde. Altså, jeg kunne ikke være mere glad. Jeg er så taknemmelig for det. Min far, han købte de dyreste, som det var, fordi de havde ikke min størrelse. Ellers så skulle man købe de dyreste, som det var. Og det var så på 2.300, tror jeg, det var. Så det var en dyr gave. Men jeg har også nogle andre sko, som der er dyre. Så det var bare lige mit julehaul, og så får jeg også noget mere, men det lægger jeg så ud i morgen, tror jeg, fordi det tror jeg, det kommer hjem i morgen. Jeg har også... Nej, det kommer hjem den 10. januar til... Nej, den kommer hjem den 6. januar til den 10. januar. Der burde den i hvert fald at komme, men det var bare lige det, jeg fik i julegave indtil videre. Så ja, hej hej.